Hej med jer. Jeg henvender mig til alle jer dejlige mænd derude, der virkelig ønsker en forandring i jeres liv. Og måden, jeg tilbyder at gøre det på, er via et mandegruppeforløb. Det er Sacred Brotherhood, og det, der er afgørende her, det er, at vi hjælper hinanden. Så det vil sige, at jeg og de brødre, der er i cirklen, vil støtte dig i at være den mand, du virkelig ønsker at være. Først og fremmest, så handler det om, at du committer dig til at tage ansvar for at være den mand, du ønsker at være. At du er tro mod dig selv. At du er ærlig. I sådan en mandgruppe kan vi dele alt det, der er svært. Alt det, der er sårbart. Og alt det, vi rigtig gerne vil. Men af forskellige årsager ikke kommer igennem med. Der er så meget, der kan holde os tilbage. Jeg har tidligere i livet gemt mig. Været bange for at stå ved det, som jeg virkelig har ønsket at være tro mod det, der er inde i mig. Jeg har også tidligere været utro. Jeg har tilbageholdt sandheden. Jeg har lovet. Jeg tror på, at alt sammen har en effekt. Både inde i dig, men også omkring dig. Ved ikke at tage ansvar, så gør du skade på dem omkring dig. Du gør skade på verden. Og ikke mindst dig selv. Du mister noget af din ånd og din kraft ved ikke at være tro og ærlig. Så det vigtigste her, det er, at vi lærer som mænd at gøre, hvad vi siger. Det vil sige, walk the talk. Og det lyder meget simpelt. Det kan sagtens være en lang proces. Det har det været for mit vedkommende. Men at være støttet af mænd, og mænd forstår hinanden bedre end nogen andre. Vi har muligvis oplevet det, som du har oplevet. Og hvis du ønsker det, så har vi nogle rigtig gode betragtningsvinkler. Vi kan give dig en rigtig god feedback. Gruppen af mænd er med til at støtte dig i den her proces. Jeg vil rigtig gerne have dig med. Også selvom du mærker, eller fornemmer, eller er usikker på, det er sgu ikke helt den her tørre og alt det der. Så ræk ud til mig. Kan vi tage en kort snak om det hele, eller lige skrive lidt sammen? Lige nu er jeg i Mexico. Jeg kommer tilbage en gang inden jul. Det bliver omkring den 18. december. Og jeg kommer til at starte de her mandegruppeforløb op i januar, februar måned. Der er en lille tekst heroppe, hvis du har brug for at vide lidt mere. Der er også min kontaktoplysninger. Jeg håber på at se dig.
Pas godt på jer selv derude.